nu. Her har vi vores Crazy Go her. Sigurd Riff. De har en sensor under sædet, som ser på gul, rød og blå på banen. Så hvis de rammer den gule, så får de et boost. Blå, så kører den neutral, og rød bliver sat ned i fart. Det er noget anderledes. Her kan I se din drej 360 grader. Sigurd Riff. Og der er mange sjove elementer i det her go-kart. Så, og det eneste sted, I kan køre det, det er her i Sponsenhold, her i Viborg. Så hvem kunne du tænke dig at skulle ud og prøve det her sammen med? Det er hamrende sjovt, både for piger og drenge. Så tjek det ud.